Glenn Rydder, som I kommer bagud mod Brøndby med 1-0 i dag, så får I udlignet, I kommer foran lige en pausen, og så ser I ellers bare ikke tilbage. Hvordan kan det være? Jamen, det vidner jo om, at vi selvfølgelig har god selvtillid i øjeblikket. Det er flot moral af holdet mod et hold, som er godt indstillet på os i dag, og som kommer her til at spille frisk til og kommer foran 1-0 på et flot mål. Så er det stor moral af klasse, at drengene i dag kommer tilbage lynhurtigt og netop kommer til 2-1 til halvleg. Det er jo ikke hver dag, vi er vant til at være bag 1-0 og så få point, eller i hele taget vinde. Det har vi prøvet nu 2 gange i den her sæson, og det er noget, vi har jagtet i lang tid. Så bliver vi selvfølgelig begunstiget af, at vi lynhurtigt kom på 3 i anden halvleg ved Duncan, og det er det, der reelt set dræber kampen. Og så var det sgu egentlig ret dejligt at få nogle af de der lette mål, som vi gør i dag. Men det var en hård kamp, synes jeg, langt hen ad vejen, indtil at vi får scoret til 3-1. Hvad var det for et Brøndby-hold, I mødte i dag, synes du? Jeg synes, det var et godt indstillet Brøndby-hold, som havde en klar plan med det, de ville. Kommer også foran 1-0. Godt mål i øvrigt. Og der presser de os selvfølgelig til det yderste til at skal levere en ordentlig indsats. Så er det klart, at da de møder modgangen ved 3-1, jamen der er det tydeligt at se, at det er et mandskab, som måske mangler lidt selvtillid i øjeblikket, men jeg synes, at de kan gå hjem og kigge på en god indsats til 3/4 af kampen, og så må de arbejde videre derfra, men det skal jeg selvfølgelig ikke stå og kloge mig på her. Men jeg synes ikke, det var så skidt, men det er jo altid i sidste øjeblik spillet, der festner hos folk. Men det tager jo tid. Vi er jo selv i FC Midtjylland et hold, der har forsøgt at implementere en ny filosofi og idéer, og lære det, og udvide og udvikle nogle ting. Og det er jo der, hvor Brøndby er lige i øjeblikket, så vi har jo selv været der. Så det handler om, ja, hvad hedder det egentlig i dag? Proces er jo et fyrord. Hedder det opbygningsfase, eller hedder det bare en naturlig udvikling af et fodboldhold? Selvtillid, det har I også masser af, Glenn. Bliver det ved med at være selvforstærkende, hver gang I lykkes i de her kampe? I hvert fald, så længe vi spiller som et hold, og så længe vi er indædt, og vi viser den gå på mod indsats, vi leverer for dagen. Det er jo helt essentielt, det er, at holdet og kollektivet arbejder benhårdt. Det her, det handler jo ikke om, at der er nogen, der skal rende rundt og gøre, hvad kan man sige, få bedre betingelser ved, at de andre arbejder hårdt. Det er et holdspil, hvor alle 11 aktører, de skal arbejde benhårdt. Og det er jo krav til os også i næste kamp og de kommende kampe. Hvis vi glemmer det, så glemmer vi det hele det her fundament, det er skabt på med 5 sejrstreger. Det er netop benhårdt arbejde, god disciplin, og så selvfølgelig lidt snille og lidt gode individuelle færdigheder. Så vi kan sige det hver eneste gang, fødderne på jorden stadigvæk? Ja, det vil være helt, helt vanvittigt ikke at sige det, fordi at nu må Danny gå ud i dag skadet, og vi efterhånden vil være hårdt ramt af skader på de erfarne spillere, så lige nu er det godt, at de unge har nogen at læne sig op af, og det går godt, men det vil være helt forkert at begynde at snakke om alt muligt andet nu. Vi så selv i FC Midtjylland, hvordan vi i foråret over 13 kampe hentede sindssygt mange point på vores konkurrenter, og vi har trods alt kun spillet 5 kampe ud af 33, så lad os nu lige spise brød til, men vi må da godt nyde det her i weekenden. En fri weekend her, og så hjem og kigge på alle de ting, vi stadigvæk kan videreudvikle og forbedre i spillet. Men det gør man da med måske lidt mere et let hjerte end et tungt hjerte, men stadigvæk meget, meget målrettet at fokusere på næste kamp, fordi at sådan er det i fodbold, og sådan er det i alle livsfaser. Det er benhårdt arbejde, og det vil det fortsat være herfra.